lad mig tilbage. Oj. Prøv lige at se her, godterne. Jeg siger lige, at jeg kun har 25 liv tilbage. What the fuck? Okay, der er noget. Ja? Hvad er det her? En eller anden åbn døren. Hvad sker der for mig? Prøv lige, hvad sker der? Åbn døren, han skal herud. Gammelkrog. Kom herop og læg. Sådan der. Ja, jeg skal da ikke i Skammelkrog, for helvede. Luk mig ud. Ej. Jeg skal ikke have den her... Ej! Ej, for helvede. Nej! Hvad skal vi egentlig have? Skal vi have noget? Jeg skal have noget liv. Jeg skal bare sådan stun mig der. Recharge drone. Jeg har købt liv. Au! Hvad sker der? Vi Det har fået sit liv. Au! Har I fået jer et liv, eller hvad siger? Vi har købt os et liv, ja. Ja. Thanks! Er det fordi jeg får sejr, eller hvad? Så, nu skal du bare bruge den anden. Jeg har gjort. Oh shit, what the fuck? Shit, hvad er det for... Ja, så er det så her, vi plejer at fejle. Ja, det er her, vi er Hitman. Hitman Master. Jan, gå hen. Master? Hvor fanden fik du master fra? Der er der ikke Kan du master. bare slappe af, jo. Så er det bare mig, Der er der. sådan en indkøbsvogn kørende, mand. Der er ikke rigtig noget her. Ui, der var noget der. Det er Hitman, jeg siger. Oi. Kom så. For helvede, mand. Der er ikke mere end mig. Hvad sker der her? Jeg håber eddermame ikke, du har kørt på. Det er da ikke. Nej. Og nej. Det gør det. Er der nogen, der ved, om der er noget at passe på? Pas på den der. Pas på den. Den er meget farlig. Ja, det er flot. Så smasker han den op i... Læg den op på scenen for... Det er som slashe! Siger du? Nej. Og der kan være som en mulsmed i! Ja! Hey! Oh my god, what the fuck? Nej. Det så jeg godt. Hvad er det for en musik? Pas på, der er den der brækting herovre. Brækting? Ja, den er derinde. Den er lige der. Mads, det er dig. Du skal tage Nej. Hvad så? Hvad så? Hvor er døj? What the fuck? Hvad er det der? Det kan du se. Au! Du er da mest slået ihjel, mand. Hvad laver han? Nå, var det ikke det, der var meningen? Jamen, så går jeg bare væk igen. Nej. Den stemte det. Han står væk, han er møder! Vi går bare videre, og så må Emil klare sig selv. Hvorfor er der spindevæv hen? Det kan jeg faktisk prøve mig faktisk ikke om. Katie? Ja, dræb heller Emil. Er det væk?
Ja, den er væk Så nu. tror jeg ikke, vi behøver at slå mere, vel? Ja, kan du lige lade mig op i nakken en gang, eftersom du skulle stå og kaste op i hovedet på mig? Jeg troede, at jeg stod op på livet. Au! Sådan der, tak for det. Fuck sker der? What Hvad så? the fuck? Hvad nu? Der var en eller anden stor, tyk, fed idiot derinde. Nej. Hvad nu? Nej. Nå, nej tak. Ikke mig den her gang. Jeg skal ikke have mere. Magten. Farvel. Nej. Men for Nej. helvede, mand. Nå. Hvem er det, der visker? Shit. For satan, det må ikke give mig et chok. Et chok. What the fuck? Nej, det var, jeg går væk fra. What the fuck her? Den der herude. Jamen, vi skal jo lige finde nogle ting, så vi skal jo Jeg lige fik finde et til kæmpe chok, mand. 1000 kroner. Mand, jeg fik et chok. Den er væk nu, tror jeg. Jeg finder noget, vi kan få det sidste på 1000. Det kunne være pisse fedt. Der er noget her. Der er den er stor. Der er en kæmpe vase. Oj, der er en kæmpe vase herovre. Ja, den passer I bare på. Der er også en dukke. Kan man godt tage den en dukke, eller hvad? Nej, det kan man nok ikke. For satan da. Sådan 600, 400. Nå, ja, det gik jo så ikke. Så prøver vi med den. Der. Der er en dukke, Hvad er den der? men den begynder at angribe, hvis man tager den. Hvor meget er den der værd? 700 eller noget. Pis, så er det ikke noget. Nej. Kan man ikke bruge den her? Jeg aner det ikke. Vi skal finde noget, så vi kan... Nu kommer lige den der aflevere, efter så vi os. kan- Hvad for en? Er den der, der kaster op. Hvor den der værd? 600. Men der var den der dukke, men den begynder bare at angribe, hvis man tager den. Nej, der er 2 steder. For satan da. Kan man ikke lige... Velkommen tilbage til Gensis. Jeg har en concession to make. Det er en af dem med 2 drop-offs. Ja, vi kunne godt være, at vi lige skulle have kigget hen nu. Jeg vidste ikke, han var der. Jeg troede ikke, han var død. Den ligger lige her.
Men vi skal stadig finde en del af penge endnu, jo. Ja, vi skal finde det. Ja, det er ikke så godt. Der er sådan en dukke, man kan samle op, der er meget værd, men det begynder Vi bare kan at bare angribe putte en. den direkte op i koplen. Vi putter den. Vi tager bare vognen i med den. Vi skal den anden vej. Vognen? Den her vej. Nu er det jo blevet helt mørkt. Nej da. Men det er for, hvad kan den her recharge gå? Prøv lige at kigge på mig. Her, og så hvis jeg står her. Ja, jeg ved ikke. Hvor Der er nogen, meget? der kan give mig noget liv. Jeg har 1 liv. Jeg skulle sige... Det ser slet ikke mærkeligt ud. Ja, det var også det, jeg skulle til at sige. Det ser slet ikke mærkeligt ud. Det er mig herinde. Den ligger lige her. Men den begynder at angribe, når man samler den Prøv op. at se, hvad der er her. Prøv at se her. Prøv at se, hvad der er lige inde. Hvad er der? Men den kører den herind, så kan vi tage den her op. Jamen, den er der. Men vi skal have vognen over, for den begynder at angribe, når man samler den op. Så vi skal bare have den hurtigt. Helt hen til den. Vi skal bare have den hurtigt op i. Er I klar? Ja, Der er også en vase. tag den op i. Skal vi ikke tage fat i den alle sammen? Nej. Sådan der. Ja. Nej. Fat ned igen. Nej, au. Det var fandme flot. Kom nu op i den, tror Sådan der. Yes. Hvor meget værdi har vi? Har vi nok? Ikke en skid. Jeg aner det ikke. Jeg ved ikke, hvor meget vi Jeg skal aner ikke, hvor meget vi skal Jeg går bruge. hen og tager ved det. Ja, Vi okay. skulle så måske have brugt en vase. Det kunne være pisse fedt, hvis du ikke var gået ind i den. Hvem gik ind i den? Det kan du spørge Emil for Lønnebæren. Nej, det var ikke mig. Fordi jeg kiggede ikke ind i den, jeg hoppede ind i den. Der er forskel. Skal vi tage vognen med, eller skal vi bare løbe rundt med tingene? Ellers så skal vi gå over i det andet rum. Vi har slet ikke været herovre, har vi det? Nej, det tror jeg ikke. Det rum, der er herovre. Jeg ved ikke, om man har lyst til at gå derind. Det ser sådan lidt shady ud. Der er også noget rum herovre. Jamen her. Der har vi været. Det er der, vi kommer fra. Men vi skal herover. Det er